deres kongelighed. Jeg vil byde dem velkommen på Hvidsten Kro, og tak fordi de vil deltage i vores arrangement med at fejre lidt forsinket Danmarks befrielse. Som vanlig tro spiser vi sild og æggekage her på Hvidsten Kro, som vi har gjort i mange generationer, og det er på samme måde som med min oldemor, uden fint klæder, det er kagen. Og så serverer vi vores egen øl og til, eller vin, hvis man ønsker det. Hjertelig velkommen. Igen får lov. Jeg holdt i julen 2018 en tale ude i Mindelund, og den har man bedt mig gentage, fordi den jo fortæller om mit forhold til Hvidsten. Og jeg takker jo igen Frihedskampens Mindefond for at få lov til. Det er en stor ære, må jeg sige. Vi har jo alle en historie fra den gang, fra krigens tid i vores bagage, som lever og bor i os, og som vi fortæller videre til vores børn, som vi fik fortalt dem af vores forældre, og som bliver en del af os, og som igen og igen vækkes til live, når vi hører om krig andre steder i verden. Jeg er stadig bjerge for en uledsaget dreng fra Syrien, og derfra hører jeg den ene historie efter den anden, som minder om de rædsler fra dengang. Min farmor var fra Slesvig. Hun var altså tysk, eller hun var sydslesviger. Hun mødte min farfar, da hun var på højskole i Danmark. De bliver gift og levede lykkeligt på den fædrende gård i Midtjylland, indtil krigen bryder ud i 39. Hendes brødre, som også var slesviger, blev indkaldt, og en af dem flygtede fra militærtjeneste i Tyskland og levede under forskellige identiteter i Danmark i de 5 år, krigen varede. Mine bedsteforældre skjulte ham med fare for at blive taget. De havde selv 4 mellemstore børn. Min farmor sov næsten aldrig og frygtede hver dag og nat, at tyskerne skulle komme og banke på og tage hele familien. I slutningen af krigen bliver hun alvorligt syg og dør lige efter krigens afslutning. Der var nogen, der stak familien, og det slog hende nok ud. Den historie har jeg fået fortalt mange, mange gange. Og jeg forestillede mig det hele. Høloftet, hvor onkelen boede, og de mørke veje og de kældre, han skjulte sig i, og så videre og så videre. Stikkerne, som råbte fra buskadset, vi ved godt, I har ham derinde, og min farmors afsindige bekymring. Så da jeg blev spurgt om at påtage mig rollen som Gudrun Fil i filmen Hvidsten, Hvidstengruppen, var jeg ikke et øjeblik i tvivl. For vi skal blive ved med at forstå og huske og fortælle historien videre, for det er den eneste måde, vi kan forsøge at bekæmpe det uvæsen, som krig er. Jeg var meget betænkelig i begyndelsen, om jeg overhovedet magtede opgaven, for det meste af det, jeg beskæftiger mig med, er jo fiktion. Men det her var en virkelig historie. Det var rigtige mennesker, der havde gået på denne her jord og blod, havde flydt i deres årer, og de har lidt, og de har stridt. Hvordan tegne et portræt, som kommer så tæt på som muligt, det plagede mig. Men med ydmyghed og respekt, og give dem, hvad deres var. Det spekulerede jeg meget over, og tænkte, hvordan tager jeg hul på det? Jeg har læst mange breve fra min farmor fra den tid, og selvom jeg aldrig har mødt hende, synes jeg, at jeg kendte hende igennem de breve.
så jeg fik lov til at kigge i breve, som Gudrun Fiel havde skrevet til sine døtre, mens de var i tysk fangelejr. Og derigennem kom jeg tættere på en kvinde, jeg aldrig havde mødt, som jeg kom til at holde utrolig meget af. Og ved det kendskab fik jeg igennem mit arbejde med rollen, der indså jeg hendes styrke og hendes tro. Jeg fik en fornemmelse af et stærkt menneske. Aldrig skulle man efter krigen høre, at hun begræd eller fortrød den kamp, familien havde kæmpet. Til premiere på filmen, som blev afholdt i Randers, der fik jeg foræret en ring, som har tilhørt familien, som har tilhørt Gudrun Fiel, som hun fik af Marius, hendes ægte mand, og jeg passer på den, kan jeg godt fortælle jer, og jeg tager den aldrig af. Jeg har haft den af en eneste gang, og det var ved den der dumme traktorulykke, jeg var ude for, så nu bliver den på. Jeg er sikker på, at der bor mange gode kræfter i den ring. En dag vil jeg give den tilbage til pigerne her på Hvidsten Kro, fordi jeg er jo ikke rigtig i familie med dem, men det er nogle gange som om. Når jeg kigger på den ring, så tænker jeg, frygt ikke, tro kun. Og det er til daglig glæde, at den sidder på min finger og stråler af styrke. Den dag i dag besøger jeg kroen og Gulle og Karl, som desværre ikke kunne være her i dag. Hver gang vejen falder forbi, så kigger jeg indenfor. Gulle er jo den lille baby i filmen. I dag er hun, ja, hun er ældre end 75, men jeg bliver ved at tro, hun er 75. Og hun var jo meget knyttet til sin bedstemor, Gudrun. Fordi hendes mor og lille søster bliver jo i første omgang dømt til døden, men de ender i koncentrationslejr i Tyskland og er lang tid væk fra kronen. Den 29. juni kl. 4 om morgenen bliver 8 mænd fra Hvidsten skudt i Ryvangen. I løbet af formiddagen når budskabet hjem til egnen, og præsten i Spentrup og Gassum samler folk, og pastor H.P. Christensen holder en tale for de efterladte. Han siger blandt andet, æret skal deres minde være iblandt os, de der gav deres liv for vores frihed. Vi vil aldrig tåle, at der sættes en plet på det offer, de bragte. Så ofte hører man, de kunne bare have ladt være, eller hvad kan det nytte? Og I, deres kære, æret skal også I være, tapre danske hustruer, I der har lidt og ofret det bedste, I havde, mænd og sønner. Midt i tidens hårde nød og vonde, vidner vores døde venner om, at der er liv i Danmarks gamle træ. Deres død er friske skud på Danmarks gamle stamme. Bange har vi været for vores nutid og for vores fremtid. Vi så jo rådenskaben brede sig. Var der håb, når Guds bud trådtes i støvet? Dansen gik omkring guldkalven som ingen sinde før. Mest har vi tanke for at hytte vores eget skin. Endnu er kødets lyst det danske folks lupende begær. Nu er der altså nogen, der kunne dø for Danmark. Vi ved vel, at dermed er vort land ikke reddet. Men var der nogen, der kunne dø for deres fædreland, bør der være mange, der kan leve for det. I dagens epistel siger Paulus, ingen lever for sig selv, og ingen dør for sig selv. Men når vi lever, lever vi for Herren, og når vi dør, dør vi for Herren. Det er det, der har været vores ulykke, at vi ville helst leve for os selv. Der satte vi vores kraft til, hver gang vi betrådte selviskhedens vej. Jeg vil til sidst lade Marius egen afsked slutte talen i dag. Lad os tage hans ord med os, her når vi nu fortsætter fejringen af dagen.
Han skriver: Kære elskede Gudrun, Bitten, Tulle, Gerda, Rita, Otto og Stumpen. Nu har klokken slået 11 og snart 12, og vi skal væk herfra. Vor Herre kalder os hjem til sig, og vi får det alle godt hos ham, så godt som et menneske kan få. Vi er ved godt mod alle sammen, for vi ved, at vi går hjem til den evige hvile og fred i Herrens arme. Og når I, alle kære derhjemme, holder sammen om vores hjem og arbejder for det, der mødes vi engang i Herrens hus, hvor der er fred og ingen krig. Og indtil den tid må I stå sammen og arbejde for hjem og for Danmarks sag. Så den slægt, som skal bære vores slægts navn frem, kan sige: Vore fædre faldt med ære for Danmark. Husk, der er mange før os, der faldt. Alle har vi gjort, hvad vi kunne, om det så kun er lidt, men vi skammer os ikke. Vi siger som blikker: Lad vores oldtid blive ved det, for sit barn kan kendes ved. Og vi kan være vores børn bekendt, kære Gudrun. Der vil komme sorgfulde dage for dig, min elskede, med kamp og arbejde, men du må bære det i Herrens navn og stole på ham. Han har hjulpet mig i de sidste dage. Læg nu trygt din tillid til ham, og han vil hjælpe jer alle. Herren vil bevare jer, Herren vil lyse fred over jer, og Herren vil alle dage være med jer. I kære derhjemme. Amen i Herrens navn. Jeres far og din mand, Marius. Herefter giver ordet til formanden for Frihedskampens Redningsforbund, ham og herre Christian Olsen. Kære Bodil, det er altid svært at komme efter et sådan indlæg. Det var der også i min lund, da du kom ud hos os og sagde nogle meget små ord, som jeg lige har hørt. Mindelund er i dag en nationalpark for Danmarks frihedskamp fra 1940-45. Og når vi her i Hvidsten Kro bliver stiftet bekendtskab med denne fantastiske gruppe, som modtog våben fra englænderne, ja, så er det jo en del af den frihedskamp, som jeg i virkeligheden hele tiden understreger over for alle, jeg overhovedet kan komme i kontakt med, at det er en del af det. Den danske frihedskamp blev udkæmpet på tre fronter. Den ene front, det var modstandsbevægelsen. Og modstandsbevægelsen, det var jo dem, som kæmpede og gjorde det vanskeligt for besættelsesmagten dagligt ved hjælp af sprængninger, sabotage, modtagelse af våben, klar til at kunne indsættes senere hen, når det blev opportunt imod besættelsesmagten. Det var sprængninger i jernbaner og det hele taget ødelægget så meget, som man kunne for besættelsesmagten. Mange kom jo desværre til at miste livet. Og i forbindelse med netop den 29. august i år, er det 75 år siden, at man genbegravede de, der mistede livet af modstandsbevægelsen i Mindelund. Det var jo således, at alle, der blev henrettet i Ryvangen, de blev henrettet ude på en pistolskydebane og eller en sprængningsgrav. Jeg kender alle sammen de tre pæle, og der blev de så skudt, og derefter så blev de gravet ned tilfældigt et eller andet sted. Med nogle af dem, der var heldige, havde en flaske med de data, der var om personen, og andre, de havde blot et nummer. Nogle kom til at lægge en enkelt kiste, og nogle til sidst, hvor det hele begyndte at gå meget galt for tyskerne, de blev bare lagt ned i nogle huller. Umiddelbart efter befrielsen den 5. maj, så gravede man alle disse stakkels mennesker op og lagde dem i kister. Og derefter kørte man dem ind til Retsmedicinsk Institut, hvor man identificerede alle de mennesker. For det var ikke alle, der var lige lette. Der var ikke alle, der havde en flaske med data på. Derefter så lagde man dem i messing,
zinkkister, og så kørte man dem ud til forskellige kapeller. Og nu var det op til familierne, hvad man gerne ville have, om man ville have dem ude i den nye mindelund, som man kaldte det, eller om man ville have dem hjem. Og det var disse 8 mennesker her i Hvidsten, de skulle hjem til den mindepark, vi senere skal ud og se. Men alle de andre, de blev så begravet i mindelunden med en stor højtidelighed med Christian den 10. kronprinsparret og masser af modstandsfolk, og de blev så sat til hvile derude. Og i 1950, der blev der lavet en meget smuk monument derude af Axel Poulsen og en meget smuk grav, som hedder Gravfeltet i dag. Vestenskolen for kan man også se derude fra det store plade foran monumentet Axel Poulsen, der står navnene. Den anden gruppe, det var vores krigssejlere. Og krigssejlere, der var der 6.500 af. Der lå ca. 245 skibe ude i de internationale farvande og sejlede fra Danmark. Og den 9. april, der beordrede tyskerne, at man skulle have skibene hjem, for tyskerne kunne bruge de skibe til at sejle med forsyninger til. Derfor blev der holdt krigsråd på de respektive skibe af kaptajnen, som sagde, nå, nu har vi en situation her. Skal vi sejle til Danmark, og som er blevet besat her til morgen af tyskerne, eller skal vi søge engelsk hav? Og dette krigsråd, det udmundede sig i næsten samtlige skibe, søgte til engelsk hav. Og herefter sejlede disse brave krigssejlere. De sejlede så konvojsejlads fra Canada og til England indledningsvis, for England var jo helt alene. Og senere hen, når amerikanerne kom ind i krigen, så sejlede de forsyninger fra USA, er det værste, man kan forestille sig, iskolde ruter op til Murmansk. Og undervejs på disse sejladser kunne man aldrig føle sig sikker, man kunne blive torpederet det ene øjeblik efter det andet. Blev man det, hvad skete der så? Ja, så måtte man springe ud i det kolde vand, som var på 2-3 grader højst. Og derefter så var man ikke sikker på, at man bare kom ned i vandet. Man kom ofte ned, hvor der var brændende olie. Og derefter blev man måske samlet op. Og man kunne jo ikke pludselig regne med, at skibet kunne nemlig samle dem op, der var blevet sænket, for tyske undervandsbåde, de lå jo og sænkede alt, hvad de kunne der. Så der kunne man godt ligge en, op til 4-5 dage og nogenlunde en uge, og så blev de samlet op, og disse mennesker blev så sejlet tilbage til England, hvorefter de tog ny hyre og tog en sejlet ud med et nyt skib. Da Danmarks befrielse kom, var der ingen flag på kajen til at modtage dem, for de kom jo ikke hjem den 4. og 5. maj. De kom jo først hjem successivt, så alle disse krigssejlere, hvoraf vi mistede 2.000, de største tab under krigen, de blev aldrig rigtig sagt tak til dem. 800 af dem sejlede den 6. juni 1944 i D-dag i landgang i Normandiet. 800 danskere, 2 minestrygere og strøg miner, for at de allierede kunne komme derind. Og de lavede en kæmpe indsats. De sejlede blandt andet med brændstoffer, med ammunition, og de sejlede med olie. Det var noget af det værste, man kunne sejle med dernede. Derfor er vi i dag anerkendt som allierede, blandt andet på deres indsats. Og i 1970-året, der blev vi inviteret ned for første gang med dronningen i spidsen fra en delegation. Og dernede, der sad så den repræsentant fra danske krigssejlere foran den fine tribune, og sad derinde. Og så kom dronning Elisabeth ned, og så sagde okay, Erik Kravlund, som krigssejler, sagde, you're about to see, this is the first time we are here. Så sagde krigssejleren, it's about time. Og siden er vi dernede hvert år, lægger kranset, vores flag fejrer hernede over hvert år. Vi har en statue i Utah Beach, hvor vi også har en meget stor ceremoni med engelske, amerikanske og franske styrker, og det sker hvert år. Og det er sådan, at man får faktisk en lille tår hver gang, fordi det er en fantastisk indsats. Det sidste område, de kæmpede for frihedskampen, det var de danske soldater. Dem skal man ikke glemme, for de var meget. De kæmpede den 9. april under fantastisk dårlige forhold. Vi havde jo i princippet til at barske her nu, og ked at sige det, men vi havde faktisk regering, som ikke ønskede at forsvare Danmark. Og det vil sige, at man havde lidt det, og man havde ingen officer, ingenting. Da tyskerne stod med en kolonne 25 km syd for grænsen, og så ringede en fiskemand, der kørte skulle hjem til Danmark, havde været og afleveret fisk ned i Tyskland, og så sagde hele disse mænd, åh, vi ses til Danmark. Hvorefter den pågældende fiskerne kom hjem og sagde, tyskerne står altså lige syd for grænsen. Jamen, så sagde den stakkels på Stolberg, der stod nede ved styrker nede ved Søgerlæren, sagde, skal vi så ikke se at komme ud i vores stillinger? Nej, det måtte de ikke.
Så da tyskerne først havde overskrevet grænsen, så kom de finde over og ud i stillingerne ved Bredevand blandt andet, og dernede blev så mange af dem skudt. Ikke noget særligt glorværdigt kapitel i dansk historie, men det var også en del af frihedskampen. Og senere den 29. august, hvor tyskerne angreb de danske kaserner, der mistede vi også en masse. Heldigvis var der nogen, der virkelig havde mandsmod, det var blandt andet admiral Hvid, som sørgede for at sikre den danske flåde, og der mistede man også 7 orlogskaster ved den lejlighed. Så havde vi ca. 1000 danskere, som gjorde tjeneste i de udenlandske styrker, og vi har måske set nogle af soldaterne herude fra Green Howards. De fleste gjorde tjeneste i The Buffs, og vi kender alle sammen blandt andet Christmas Møllers søn, John Christmas Møller, som mistede livet The Grenadier Guards og ligger begravet i Nordtyskland. Den 9. april mistede han livet, og den samme dag, 1945, den samme dag mistede Anders Lassen livet den 9. april 1945, og vi har netop i mindelund fejret Anders Lassens 100 års fødselsdag. Jeg vil gerne understrege, at det er meget vigtigt for os, at vi alle sammen husker, at der var så mange, der var med til den danske frihedskamp. Der var så mange, der mistede livet den danske frihedskamp. Og det er dem, vi skal ære. Det er dem, vi skal fortælle den næste generation og den næste generation om, at det er deres skyld, at vi kan sidde her i Hvidsten Kro og stadigvæk have et frit Danmark, som kan tale frit og tænke frit. Kæmp for alt, hvad du har kært. Dø, om så det gælder. Da livet er så svært, døden ikke ender. Tak for ordet. Dermed afsluttes talerækken, og bare sådan lige forlade lokalet, da vi endnu serverer to referater, som kronikværten har anmeldt til. Der er sild, og der er æggekage. Jeg skal byde med.